guys, nu skal jeg selvfølgelig vise jer, hvad jeg har købt. Okay, første ting har jeg købt den her dumpling, men det er åbenbart ikke så god. Den er ligesom lort, ikke? Ja, jeg fik så meget i den. Der var sådan nogle kugler i starten, men den har jeg åbenbart knækket alle. Og så har jeg også fået den her glitter dumpling. Jeg ved ikke, hvorfor den ser sådan der ud på kameraen. Hvor fuck, den er helt beskidt. På kameraen kan jeg se, hvor beskidt den er. Ja, men det er jo bare en glitter dumpling. Jeg ved ikke, hvorfor den er sådan på kameraen, men ja. Og så har jeg også den her butter. Butter for butter, that's a good try, okay. Ja, der står også butter her, men ikke butter her. Og fuck, jeg bange så filmen. Ja. Og så, den er ikke så slow rice, men I skal se det her. Okay, og så kommer vi videre til en halv banan. Den er så slow ice på sig. Det vil jeg godt vide, hvis jeg knækkede den over, fordi jeg vil godt vide, hvordan det så ud indenfra. I starten kom jeg til at klippe her og sagde, nej, det er alt for kort. Og så klippede jeg sådan der. Okay. Og så har jeg også nemlig lavet en hvad laver de? Jeg kan desværre ikke filme det, men okay. Hvad skal jeg lave mere? Ja, så stjåler vi selvfølgelig en tyggegummi fra min far. Undskyld, Baba. Den kan ikke komme. Han har den sidste tilbage. Jeg ved ikke, om det er super, så når kommer og siger, hvem har tyggegummi, siger det ikke mig, det er Ahmed. Ikke Ahmed. Ja. Han ved ikke, hvad jeg taler om. Jeg er bange, han kommer nu. Fordi han sagde, ingen skal tage min tyggegummi. Hvad det? Hvad? Hvad er der? Oh my god, hvad er det? Det ved jeg ikke. Åbn nu døren, du får mig. Guys! Dræb den! Ej, jeg har fundet min yndlingssus. Ej, Ahmed, dræb den med din fod. Hvorfor med lige en strømpe?